kolort, eller hundelort på den der sko. Hey guys, I'm fucking here. Watch this video. Du er ude overrask mor. Hun er ikke endnu. Ej. Ah, shit! For satan. Selvfølgelig er der også kø med det hele. Nu vi skulle komme herned til Ebba. Kan hun ikke se det? Ebba. Men jeg tror ikke, hun har set det nu. Der! Der er Ebba. Hej, god gav. Der er også dit lille minde. Det ved jeg godt. I får fedt fange mig. Han kunne lige nu, hvor er vi henne? Hvor er vi henne? Hvor er vi henne? Vi er i området. Det er ikke sjovt. Er du sur? Nej. No way, har Linda haft bryggen været her? No f***ing way. Vi går her, selvom vi ikke må, Karoline. Det er vi ligeglade med. No way. Karoline, du var her, hvor Linda var. Hvad du var, man? Vi prøver den her ting her. Fuck, det er nice. Fuck. Hvordan skal man ligge i den her? Jeg fatter det ikke. Du ligger rigtigt. Du ligger sgu da ikke rigtigt. Jo. Nu skal vi sgu da sidde her. Du filmer alt andet end os, jo! Yeah. Fuck, det er nice. Hej. Hvilken synes du, man ligger bedst? Den der. Det er meget bedre. Nej. Kæft, det er lort, den her. Fuck. Kæft, det var pisse at ligge i det her. Det kommer bare den bil, Kipper. Hej. Det er bare hoppe ud over. Hej, sig hej. Hvor er vi? Hvor er vi? Vi er i området. Jeg er fandme. Ja. Prøv at sige noget. Hallo! Du er her, hvor Morten Mønster lavede den åndsvær video der. Nice. Nu, hvad fanden er meningen, altså? Jeg ved ikke, hvor hun er henne. Hun gik jo bare. Jeg håber, hun er. Så hun er gået op her. Fordi... Det er sgu da ikke særlig smart bare at gå. Nej. Altså, helt ærligt. Hvad fanden? Hun råbte sgu da lige. Hvor fanden er hun? Der, jeg ser. Jeg kan se hende. Jeg kan se Karoline. Hun er lige dernede. Ja, hun går lige der, tror jeg. Ja, hun er lige der. Der er en bombe, far. Pas på. Der er en bombe. Ja, det der. Der sidder en C4 her. Prøv at se. Prøv at se, mand. Der sidder en bombe. En C4. Fuck. Worlds. Nice. Shit. Ja. Hvorfor fanden har du fået den der med hoved? Hvorfor har du den her med? Hvad fanden skal vi bruge den til? Vi prøver, om vi kan få den. Jamen, jeg synes, den er noget særligt. Ja. Han har stoppet en fart alligevel. Hej, bedste. Hej, bedste. Farvel. Farvel, min lille knæk. Farvel. Hej, hej. Vi ses. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Jeg har stemt på dig, Karoline. Jamen jeg ved, jeg skal ikke, hvem det er.
Jeg har stemt på dig. Fuck. Ej. Hvad sagde du lige der? Kæft, jeg er træt. Kan sige ondt i røven nu, mand. Også i den her hængen. Ved jeg sgu da ikke, hvorfor er den er så stor? Så tager jeg den bare. Nej, hvad for fanden er den så big? Jeg skal hænge op i loftet. Nå, jeg ved det, det er til. Okay, så kan man gøre det, så kan man gøre det. Jeg tror, jeg putter den her om med at sætte. Nice.